Det er selvfølgelig vanskeligt, men det er enormt vigtigt, at både patienten og deres pårørende forstår, at patienten ikke kan have det funktionsniveau, som de plejer, ikke kan påtage sig øh, lige så mange opgaver. Og det er ikke fordi, at de ikke gerne vil. Det er simpelthen sygdom, der gør, at man har simpelthen nedsat energi, nedsat evne til at komme i gang, og man udtrættes enormt hurtigt. Det, vi altid prøver at forklare vores patienter, det er, at de skal lave de ting, de plejer at føle glæde ved og plejer at have lyst til. Selvom det ikke føles lige så godt, som det plejer, så føles det bedre end ikke at gøre det. Altså når man er deprimeret, kan man godt have en tilbøjelighed til at lægge sig under dynen eller bare sidde og kigge ud i luften. Alt imens, alle de triste tanker bare kører ring og i ring og i ring. Og det får man da altså kun endnu dårligere af. Så det er rigtig vigtigt, at man afleder sig. Har man en depression, der ikke er alt for svær, så er det en rigtig god idé at fortsætte med at passe sit arbejde. Men på reduceret tid, og måske med nogle opgaver, der ikke er helt så komplekse og krævende. Men det er vigtigt at få afledt sine tanker og komme til at tænke på noget andet. Man kan ikke tænke fuldt ud på, hvor dårligt man har det, samtidig med, at man leger med sine børn eller passer sit arbejde. Har man en svær depression, er det desværre en meget meget almindelig følgesvend, at man har det så dårligt, at øh, man synes, det var bedre at være død. Og det fører jo så meget nemt til tanker om, at man også kunne vælge at tage sit eget liv. Og har man det sådan, så er man faktisk i alvorlig livsvare. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at man søger hjælp og fortæller ens behandler, at det er sådan nogle tanker, man har. Når man skal hjælpe øh, en pårørende, der har fået en depression, så tænker jeg, at noget af det allerførste, man skal gøre, det er at sikre, at de får relevant hjælp. For hvis man er rigtig deprimeret, så kan man også blive så passiv, at man næsten ikke engang orker at ringe til en psykolog eller få en tid hos ens egen læge. Så der tænker jeg, at ens pårørende kan gå med, eller i hvert fald sørge for at bestille tiden, sørge for, at man kommer afsted.